Ja, og vi er kommet op til et udsigtspunkt, der ligesom viser hele LA. Vi kan ligesom se downtown derinde med højhusene, hvis vi kan se det på grund af disen. Solen er på vej næsten ned. Det er simpelthen en fantastisk udsigt over en kæmpe, kæmpe, kæmpe. Amerikas største by, både i udstrækning og antal beboere. Det er helt fantastisk. Der er ikke så meget andet at sige. En Frank og Jesper på tur. Til vi er glade. Los Angeles, USA. Beep.